Nu vil jeg lige vise dig, hvordan du gør, når du skal gøre lidt ved, hvordan din tekst opfører sig på sin side, altså hvor stor den er, og hvilken font du skal vælge at bruge. Og vi laver lige den her demo her med noget vrøvletekst her, og det man gør, det er, at man går op i kontrolpanelet her. Og så går vi ned i udseende og vælger tilpas. Og det vi gør nu, det er, at vi faktisk ændrer fonten på alle siderne i hele vores website. Så det er altså sådan, at hver eneste gang du laver noget nyt, så starter den ud med at have den font, du vælger. Og det gør vi herover i den, der hedder fonts her. Og den er som udgangspunkt indstillet til noget. Den er jo indstillet til det, der hedder Open Sans, og det er en ganske glimrende font, fordi den er meget, meget nem at læse. Men du behøver ikke at vælge den her. Du kan sagtens vælge nogle andre. Og du kan se her, det der står her, det er, at det første vi får vist her, det er headline font, det vil sige alt hvad der bliver lavet som overskrifter, det har umiddelbart den her størrelse 33, og det går selvfølgelig nedad efterhånden, så man vælger andre overskriftstyper, men det er i hvert fald den, ligesom sige, den store headline, den har 33 her. Hvis man gerne vil have noget andet, så kan man vælge noget andet. Man kan simpelthen bare klikke her og sige, at den skal være 28 i stedet for eksempel. Og det er så ikke noget, jeg umiddelbart kan se her, fordi det vi kan se her, det er faktisk bare titlen på siden, der er her. Nå, men det som man så kan her, det er, at man kan vælge en anden font, og lad os nu bare lige lege, at, vi tager lige, fordi der ikke er nogen rigtig overskrift på den her side her, så tager vi lige og går ned og tager den, der hedder body font size i stedet for, fordi body, det betyder, altså alt det her tekst her, alt det der tekst, som er ligesom det, som man på dansk kalder for brødtekst, det er det her. Og der skal man jo så lige bestemme sig for, hvad for en størrelse vil man egentlig gerne have, der sådan helt generelt skal være på den her side. Og jeg anbefaler, at du altid har i hvert fald 14, men måske helt op til 16. Altså jo større det er, jo nemmere er det for folk at læse det. Så en font 16, det er sådan her. Du kan se, den ændrer sig, når jeg klikker på den. Det her, det er utrolig nemt at læse. Derudover, der kan du så også gøre nogle andre ting. Udover, nu kan vi lige vælge en ny font bagefter, men det der er lidt interessant, det er den her, der hedder body line height. Fordi på nuværende tidspunkt, der er der faktisk ret meget luft imellem hver linje, og det synes jeg faktisk ikke er særlig pænt, og det er faktisk lidt svært at læse, fordi jeg skal hele tiden sådan flytte øjnene imellem de her linjer her. Så der går du bare ned og vælger for eksempel 1. Så ser det sådan der ud. Det var måske så også lige snært nok, så kan man sige 1,2 måske. Sådan der. 1,5, 1,3, lad os lige se. Se, nu begynder det at ligne noget, ikke? Altså nu kan jeg bedre overskue den her tekst her, og det ser pænere ud. Så når jeg er tilfreds, så lader den bare stå der, og så skal jeg selvfølgelig gemme og udgive til sidst. Nå, men så kan man så vælge en ny font, og så klikker man her, og så sker der det her. Det her op, det er sådan en vrøvletekst, der viser, hvad det er, vi har på nuværende tidspunkt. Og så kan man så bede den om at fortælle forskellige ting her. Og den første, den hedder Show All Fonts, det vil sige, så viser den alt, hvad der er muligt. Så kan den skrive Recommended Fonts Only, eller der Web Safe Fonts, Imported Fonts. Altså jeg synes bare, man skal starte med den her, for der er rigeligt at vælge imellem. Så klikker man her, og så får man en hel masse forslag. Og umiddelbart, man kan ikke se på selve de her, sådan, hvordan de ser ud. Altså de står med den samme font her. Men man klikker for eksempel på den her. Lad os prøve at se hvordan. Så får man simpelthen den her font, som vist som hvordan den ser ud. Og så kan man også vælge forskellige andre ting hernede. Så kan man vælge, skal den være sådan der, så ser den sådan der ud, eller skal den være 200, så ser den sådan der ud. Altså man kan sådan se, den her er sådan meget, den kan man gøre rigtig mange forskellige ting med, ja, kan jeg se. Så kan man blive lidt forvirret over det. Men det vigtigste for en, det er at vælge noget, som er nemt at læse. Det kan ikke hjælpe noget, at man vælger en font, som er meget svær at læse på nettet. For eksempel sådan en som denne her, den kan godt være meget pæn at se på, hvis man skal læse en meget, meget lang tekst på den her måde. Så er der simpelthen for mange krummelurer, så øjet bliver træt af at kigge på det. Så jeg vil anbefale, at til det, der hedder brødteksten, der skal du vælge noget, som for eksempel kunne være Verdana eller Arial, eller noget af den stil, som er rimelig okay. Lad os lige se den her. Jeg har valgt en til et andet website, der hedder Oxygen. Så den er sådan rimelig, den er sådan meget pæn, men den er også alligevel sådan lidt mere simpel, så den er ikke så svær at læse. Ja. Ja. Så den her kan man så for eksempel vælge, og Character Latin, jeg ved ikke lige hvad det er for noget.
Nå, men når man så har valgt den, så kan man jo så trykke save her, og så vil den så gå over og ændre. Nu kan vi lige se, hvordan det ser ud her. Okay, så ser det så sådan her ud nu. Så nu ved jeg, hvordan det hele, og det er så hele min side, der ser sådan her ud. Alle de tekster, jeg laver, med mindre jeg bruger den funktion, der hedder Content Builder, fordi der kan man jo lave nogle tekstfelter, som så man så kan vælge nogle andre fonte på. Men det her, det er enormt rart, fordi jeg ved, at hele mit website, det ser ens ud. Der kommer ikke lige pludselig en mærkelig anden font et andet sted, som jeg ikke lige kan huske eller et eller andet. Så det er en rigtig, rigtig god idé. Men kig lige på det og se, hvordan det ser ud her med noget tekst. Og hvis du gerne vil have sådan en vrøvletekst her, så kan du gå ind og google det, der hedder Lorem Ipsum. Så kommer der sådan nogle forskellige sider op, der kan man gå ind og hente sådan et stykke tekst her, der bare er sådan noget vrøvlevås her, så man lige kan se, hvordan fungerer den her tekst egentlig, når man ser den på skærmen. Så god fornøjelse.